Hej og velkommen til VG-studiet. I dag skal vi kigge på nogle OL-highlights fra Vestfyn Gymnasium. I den første disciplin har vi basket 1 mod 1. På offense har vi den farlige Tony Missen. Han spiller i dag mod den verdenskendte Oscar Gustav Chambers. Jeg tror, det var virkelig et interessant matchup. Jeg har virkelig glædet mig til at se det her. Der er også... Oj! Starter allerede med at knække ankler. Han skyder! Nej, hvor er det sindssygt! Hvor er det sindssygt! Lad os lige få det på replayen. Han blev helt sat af. Ej, hvor er det vildt. Over teknikken på det der. Næste sport har vi 100 meters løb. Her har vi Emil, Victor, Tobias og Niklas. Virkelig interessant matchup. God start for Niklas og Emil, og Victor sakker bagud. Nej, Victor! Hvordan gør han det? Nej! Ej, det er smukt. Det er virkelig sindssygt. Hvor er det vilde scener. Det viser virkelig menneskers grænse. Altså virkelig. Ja. Og i den næste disciplin ser vi beerpong. Her har vi Emil Runge mod Tony Missen. Det er vigtigt at huske, det kan også spilles på Frederiks Café. Runge, han skyder. Han skruer. En god start. Det ser hårdt ud for Tony. Han rammer. Flot skud. Men det ligner, han har vundet. Det ligner, han har vundet, men nej! Nej, det er ikke et flot skud. Den er offside. Der er albu over bordet. Nej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Runge har måske stadig en chance. Og han gør det ikke. Han rammer selvfølgelig. Nu er det ikke. Ej! Nej, hvor er det vildt. Han har vundet. Ej, fuldstændig. Det lyder som om vi har en special announcement fra Topal. Var det ikke ham, der vandt bronze i brydning? Jo, det var det vist. Hej, det tror jeg her. I skal komme til Annexes fredagscafé efter idrættens dag, for det bliver rigtig, rigtig fedt. Så håber I får en fantastisk dag alle sammen. Jeg er OL bronzevinder, Europamester og viceverdensmester, så håber I får en rigtig fed dag.